I uge 12 begyndte skolen en tur til Skotland. Her stod den blandt andet på klatring i en af Europas største klatrehaller. Det kan være lidt af en udfordring for mange mennesker, da både højde, teknik og styrke spiller en væsentlig rolle for, hvor langt man når op ad klatrevæggen. I denne video vil vi introducere dig i, hvordan man opnår det bedste resultat af klatring på begynderniveau. Herunder kommer der en introduktion af, hvad du får ud af at klatre, hvilken effekt det har, og hermed også hvordan du bedst muligt når til tops på væggen, og teknikken til at komme uskadt ned på jorden igen. Der er også kommet en gennemgang af, hvilket udstyr der bliver brugt, og dermed også udstyrets sikkerhed. Sikkerheden. Mange ting sikrer sikkerheden i klatring. Det er opdelt i 4 kategorier. Generelt, forbindelse, ekstra og personal. I en hal en person kan have ansvar for sikkerheden for klatreren at nå op og nedstigning. Klatreren kan også være alene og bruge forskellige klatreudstyr. Røbbet. Den har en ydre kappe, som giver en høj modstandsdygtighed over for friktion og fugt. Remmen. Remmen er en meget vigtig komponent i sikkerheden. Det er fremstillet af en materiale med en høj modstand. Karabinhære. Det er en metalring, det kan være lukket. Det er brugt til vigtige forbindelser. Quickdraw. Det tilrettelægger rebbet til at glide med minimal friktion. Belægsystemet. Det giver en streng kontrol af rebbet. Deres primære anvendelse er at tillade blokering af rebbet. Harness super vigtigt. Det er brugt til at binde rebbet til klatreren. Headset. Det er lavet af materiale til at beskytte hovedet. Klatringssko. Disse sko er specielt designet til klatring med vulkaniseret gummi. De forbereder grebet af foden på en klatrevæg. Belæghandsker. Under lange sessioner af klatring, belægningshandsker er en nyttigt hjælpemiddel til belægning. Inden man begynder at klatre, er det en god idé at vælge en rute. Efter man har bestemt sin klatrerute, begynder man turen. Når man klatrer, skal man sørge for at bruge benene til at komme op med og armene til at hænge med. Hvis man klatrer med armene, vil de syre til, og man vil have vanskeligheder med at blive hængende. Det er vigtigt at give sig god tid og komme sikkert op. Når man først er kommet op, så skal man jo også ned igen. Derfor, som I kan se, bliver Morten, som her klatrer, nødt til at stole på sin makker Charlotte, som står nede på jorden og holder ham med sin egen vægt. For at han kan komme ned, så sætter han sig ned i den her sele, som han har rundt om lårene og maven, og Charlotte hejser ham sådan ned. Han støtter fødderne og hænderne mod muren, og kunne have valgt at gå ned ad muren, eller sådan hoppe ud fra muren, men han vælger sådan en besværlig vej, som ser lidt sjov ud. Nede på jorden, så står Charlotte og sænker ham ned ved at løsne grebet en lille smule, lidt efter lidt. Hvis man vil være mere sikker, kan der også stå flere personer nede på jorden, som en slags sikkerhed til at holde fast i linen, hvis det nu er, at den første person skulle miste grebet. Det handler om at have så lidt overflødig vægt med sig som muligt. Altså at man ikke har alt for meget fedt på kroppen, for at gøre det nemmere selvfølgelig at løfte sin egen krop og klatre op ad en væg. Og derfor skal du selvfølgelig have så meget muskelmasse som muligt, og så lidt fedt som muligt. Og så handler det om at have dynamisk muskelstyrke. Det vil sige, at man skal have en styrke i hele kroppen, så at man har mulighed for at kunne bevæge sig i alle retninger og få sig selv op af væggen. Yes. Man skal dog også have statisk styrke for at kunne holde sig selv stille i den samme stilling og for eksempel klippe sig fast på væggen, så man ikke falder ned med sikkerhed og sådan ting. Og der er ingen grund til, at man skal træne eksplosivt, fordi at klatring det skal helst gøres i bløde bevægelser, sådan at man undgår at falde ned, kan man sige. Og så skal man have utrolig meget udholdenhed, altså den aerobe udholdenhed. Så man skal kunne tolerere en hel masse mælkesyre, og man skal kunne arbejde i længere tid uden selvfølgelig at bukke under for mælkesyren.